I denne lille video skal vi se, hvordan vi logger ind på den rigtige måde på Aula i Svendborg Kommune. Jeg går ind og skriver aula.dk. Så kommer jeg hertil, hvor der er to muligheder for at logge ind. Den rigtige vej ind er over til højre. Andre login-muligheder kun for medarbejdere. Her vælger jeg kommunal IDP. Jeg skal ind og finde Svendborg. Jeg skriver SV Svendborg og OK. Og her vælger jeg Unilogin. Så der kan ske forvirring. For længere ud kan man også vælge Unilogin, men det er altså først, når du er inde under den kommunale IDP. Og så skriver jeg her mit Unilogin, som er mit tidligere Unilogin, efterfulgt af snabelag svkskole.dk. Og tilhørende kode, og jeg siger sign in. Og så er jeg logget på Aula. Hvis jeg ønsker at steppe op, så er det altså her, at jeg kan steppe op med min solo-ID. Altså den kommunale løsning, vi har valgt. Jeg hører, den hænger op i baggrunden her. Jeg kan også herfra steppe op med NemID. Eller hvis jeg er en af de få, der har en nøgle, så er det også herfra. Men jeg vælger solo-ID, og den kommer ind på min telefon, og jeg trykker step up.